regeringen har desværre valgt at gå tilbage i tiden og har forsøgt at lægge låg på problemerne i forhold til salget af cannabis ved at få politiet til at prøve på at stoppe den åbenlyse cannabishandel i pusselstrid. Nej, hverken ryger eller spiser af pas eller meget andet. Men jeg ser alle disse problemstillinger i min hverdag. Så der blev dyrket ham på markerne, at udsende et dekret, et påbud, om at dyrke ham. Og det var en lov, var det fra 1629, Christian. Fortæl lige om din lov. Jeg sagde i 1629, at hver bonde, der har en hel gård, skal dyrke en skæbe hampefrø. En halv gård, en halv skæbe hampefrø. Og den lov synes jeg, man skal gennemføre nu, og det er derfor, jeg er kommet ned til jorden. Jeg har så mange mærkelige politikere i dag, der laver nogle lov mod cannabis. Og det virkelig er en skøn manuert, som jeg sagde som konge af Danmark, at hele landet skulle dyrke. Jeg er så gal, og derfor er jeg kommet ned. Derfor skal du ud og gå i dag. Nej, det skal vi lære, Christian. Vi gennemfører loven af 1629, om at hver bonde skulle dyrke ham. Og nu skal vi altså ind og gå, for vi skal ind til, vi skal ind og hilse på jeres politikere derinde. Hvis statsministeren er det Helle Thorning, hun hedder. Altså, hun skulle have noget jern, hun skulle 3 år jern på Bremerholm. Ja, det synes jeg. 3 år jern på Bremerholm. Jern på Bremerholm. Ja, hun trækker sig noget. Men jeg kan ikke se det for alle, synes du sagde. En skæbe, det var 18 liter, ikke? Kan ikke se det for jer, 18 mælkekartoner. Fyldt med hampefrø, hvor mange markeder det blev lavet med, ikke? Med hampefrø. Det er mange, fordi vi skal køre kamp over det hele. Jamen, hvad er nu den sang hedder? Kom Christian, stående høje mast i hånd. Kom, er du med på den? Tak for nu, ha' en god marsch. Prinsa Lillesø, dronningen af de store hamperhøringer. Ja, tak for det, Prinsa. Så, Grev Lyne. Værsgo, tag imod ham. Ja! Prinsa, Prinsa, og til Tukse. Ja, undskyld. Til at jeg nærmere tager ordet for i korte rim og bringe lidt af sandheden på bordet. For hvis jeg nu var en politidirektør, da regeringen var blevet bedt om at stoppe røveri, så ville nogen nok kalde det dovenskab og direkte smøleri, hvis jeg kun gik efter dem, der sad og holdt vagt udenfor på bænken, imens jeg lod bagmændene røverne være inde i banken. Undskyld, jeg tager ordet for at sige noget alvorligt, men jeg synes, det er sindssygt, det er pinligt og for dårligt, at hver dag skal frygte og have det ganske helt, når politiet er ude at jagte samfundets fjende. Nummer 1. Jeg tæller for mit tv, men tror knap mine egne øjne, for krigsfolk og spekulanter sælger ud af hvide løgne, der er levebrødsminister og præste terrorister og bagmænd og børsfolk, der kan true temmelig tit. Men politiet er ude og jagte samfundets fjende. Nummer 1. Når jeg til Christiania med de mange betjente, der er ikke mandskabsmange, når det er nidere, man skal hente. Med 100 mand hver dag i 10 år, de bare går og leder efter små fisk på gaden og lukker vores redder. Jeg har fattet pointen. Jeg er en farlig mand. Min forbrydelse er den værste i det danske land. For jeg tillader mig at gå og skabe lidt. Men det er mig, der ryger has. Der er samfundets fjende. Nummer 1!
Tak for det, ærede Greve Lyne. Er I klar? Ekspert i Rick Simpsons olie, det sorte guld. PJ Engberg, værsgo. Velkommen. Dejligt at se så mange mennesker i dag. I ser dejlige ud. Et år er gået, siden vi sidst mødtes til denne smukke marts. Og Sundhedsstyrelsen mener stadig ikke, at der er beviser for gavnlig effekt af cannabisolie. Jeg mener, at Sundhedsstyrelsen må være helt væk, når det ikke vil anerkende de tusindvis af medicinske egenskaber, som cannabis og cannabisolien besidder. Der er ifølge mine oplysninger 10 lande alene i EU, som har godkendt medicinsk cannabis, men ikke i Danmark. Du kan få et medicinsk cannabiskort i Holland, men ikke i Danmark. Du kan gro din egen planter i Schweiz, men ikke i Danmark. I Danmark kan du få lov til at dø en unødvendig pinefuld død. Nordjylland! Hørt, hørt. Vi vil have frihed til at selv at vælge og gro vores medicin. Lad os tænde op og lad byen lugte, at vi ønsker en ægte grøn fremtid. Prøv selv det ægte sorte guld. Cannabisolie. Tak for ordet, og tak til staden, den grønne revolution, Hampepartiet, Idioti, Fri Hasbevægelsen og alle jer derude. Peace and repeal all cannabis law. Thank you. Nu skal vi have noget musik. DJ Simba Hulala. Take it away. Er I klar til en skæv byvandring med Christian den 4. Ja! Så lad os gå, og I skal følge bilen. God tur, god ryge, fri has. Tak fordi I kom. Ja, kan ja. Så kan I bare vente her, ærkefjender. Så kommer I jern i Bremeholm. Joliske politikere. Vi skal videre, vi skal ud og gå. Så kan man ikke sidde ind i fængsel. Kom on, Gordon! Jamen, jeg vil lave gode penge på noget græs. Skal man selv lægge tjælleplader under pres? Skal man gøre det sådan? Patienter, hvis I synes, cannabis skal legaliseres, kunne du holde op i luften! Men jeg har vores første taler, og vi skal ryge. Og mens vi ryger, så sker der det med nogle kendte, der springer ud fra broen. Altså, de springer ikke ud fra selve broen, men de springer ud og siger fri has. Og den første, jeg præsenterer, det er selveste. Er I klar? Ja! Finansmanden Claus Riskær Petersen. Er der fyret op? Vi mødes i røg og damp på Knippes Bro. Hvad er det fri cannabis betyder? Det betyder, at hvis man hjemme i kosteskab lige har lyst til at sætte et par lamper op, så er man sgu da lov til det. Uden at døren bliver sparket ind, og man bliver væltet rundt i en sofa og lagt i benlås. Når man har sat en enkelt lille plante op, så har man vel også lov til lige at ryge en lille en selv. Hvad er der ulovligt i det? Det er ikke noget ulovligt i det. Og så er der dem af os, der ikke har tid til at sætte lamper op i kosteskabet og dyrke alt det der. De skal da kunne henvende sig et sted.
og lovligt gå ind og købe en lille fed eller en joint, hvad de har lyst til, uden at blive lagt i billås nede i Prinsessegade og få fuldt i natten smuld med mørke af narkobarometer. Derfor betyder fri cannabis, som er lovlig og handles lovlig for dem, der ikke dyrker det selv og bare tager den hjemme i kosterskabet. Men for dem, der går ud og handler, der får vi muligheden for at få fat i hele den gevinst, der er, og som i dag går i lommerne på undergrundsdistribution. Og derfor vil jeg gerne i dag, kære venner her på Knippesbro, tæt på Christiansborg, introducere den første afgift i det her land, som der er folkelig opbakning til. Det er den fede afgift. Ja! Det drejer sig om at skaffe nogle skillinger til de unge mennesker og få dem på ret køl. Det er ikke skid med has at gøre. Nemlig. Hørt! Og derfor i dag, kære venner, slutter jeg nu min tale. Det her, det er vores hamptramp. Det er vores march. Det er marchen for den fri cannabis. Det her, det er kampen mod de hårde stoffer. Og det må folk forstå. Det er kampen mod de hårde stoffer. Og det er kampen for, at vi får et kontrolleret økonomisk system, hvor vi kan recirkulere avancer, der i dag går i undergrunden op til overgrunden og ind til unge mennesker, der har behov for dem, så de kommer på ret kø. Tak, kære venner. Sådan! Ha' en god fest. Ja. Tak til Claus Ryskær. Det var rigtig flot sagt. Lad os lige give en hånd til. Big up. Jo, tak for det. Tak for supporten. God ord. Intelligent mand at høre på. Jo, og vi har et gudstjenestestemme inde på Christiansborg for Peter Tosh. Hvor var det godt, mand. Og lige inden Peter Tosh, så har vi en taler mere, for de kendte springer ud på broen. Og det er Dan Ragnin, og tak til Claus Ryskær Petersen, det var meget smukt. Alle taler får en joints med 2 gram i. Så Dan Ragnin, DJ, TV-vært. Værsgo, Dan. Jeg tror, det efterhånden ikke er nogen offentlige hemmeligheder, jeg går ind for legalisering af has. Men lad det nu bare være en start her på Knebelsbroen. 50 år efter massiv modstand mod en såkaldt kriminel handling, som på alle områder er offerløs. Koblet sammen med hårde stoffer og hård kriminalitet, fordi vi har nogle politikere uden visioner, som blander tingene sammen i en stor smeltedigle, sådan så det bliver nemmest at argumentere for, at det at ryge en joint nødvendigvis skulle føre direkte til, man skyder sig med hævn ind i lysken. Fuck det! Skam jer, visionsløse politikere! Det er kun folk fra Enhedslisten og Liberal Alliance, der vil være med på den her kamp. Hvad sker der for jer andre? Hvad sker der for ungdomspolitikere? For de konservative, for Venstre, som lige så snart de kan lugte taburetten, så springer de for det og legaliserer has. Hold kæft, hvor er I nogle tøsedrenge. Og jeg tror på, at næste år igen, så har vi fundet en vej således, at syge danskere ikke skal kriminaliseres, når de gerne vil ryge en pind for at lindre deres ledsmerter, deres rygsmerter, deres nakkesmerter. Jeg tror, kære venner her til sidst, at tiden er med os og med jer. Fred, ryg dansk og fortsæt så! Yeah!